Ja, en af de vigtige ting i de nye samarbejdsregler, det er, og kurserne der, det er, at man gennemgår det samlede regelsæt. Og det gør vi på den måde, at vi laver sådan en slags tipskupon, hvor vi populært sagt kommer igennem store og centrale dele af regelsættet. Så er der en sjov lille regel, der hedder, at samarbejdsudvalget skal sørge for at holde alle medarbejderne i organisationen både skriftligt og mundtligt orienteret om sit arbejde. Og det er ikke så mange, der er opmærksomme på det. Og når man sætter den regel på og laver en lille øvelse, så plejer der at ske nogle sjove ting. En af de øvelser, man kan lave, det er, at man laver sådan en øvelse, der hedder fem høns, eller en lille fjer bliver til 5 høns. Det er sådan en, som man nogle gange leger i børnehave og sådan noget, men den går ud på, kort sagt, at man griber fat i et af de stakkels ofre på kurset og siger, nu skal du høre, der er de nedskæringer, og vi skal skære ned på kantine, og der er nogen, der skal fyres. Og så siger man til den næste, fortæl lige vedkommende, en anden en, fortæl lige, hvad det var, du hørte. Den, når man kører igennem 3 eller 4 led, og så, når den har været igennem 4. led, så kommer den sidste ind og fortæller resten af kursisterne, hvad det egentlig var, der blev sagt. Der er selvfølgelig ingen, der kan få formidlet det forfærdelige budskab fra starten, men det giver en rigtig god dialog om, hvordan man egentlig skal formidle og snakke om og informere om SU's arbejde.